Aikido bliver repræsenteret her ved Victor Manuel Sensei, som er 5. dan og er fra Peru. Han har trænet mange år under hans japanske mester, Shihan Kawai, som er 8. dan, som er direkte elev af Aikidoens grundlægger, Morihei Ueshiba. I forbindelse med Seikos jubilæum er 2 af Victor Manuel Senseis ældste elever fra Peru på besøg i Danmark. Det er Olivier og Mauricio, og sammen med Kim her fra klubben vil de 4 i dag vise Aikido bestående af angreb med forskellige våben og bagefter fri teknikker. De grundlæggende principper i Aikido er simpelthen at bruge modstanderens kraft til at slå ham selv ned med.